Det Højleløbet, det er en fantastisk stor event. Det er et godt sammenhold. Vi har en stor oplevelse sammen. Hvem er jeg, når alt det fysiske det er skrællet af? Og når I løber, så husk at give den gas. Alt hvad den kan trække. 3, 2, jeg ligger op.